Hver tredje minut sker der et indbrud i Danmark. Specielt farlige steder er kældervinduer og terrassedøre. Her er indbrudstyven ofte dækket af til sit forhavne. Husk på, at et vindue kan brydes op på mindre end 10 sekunder. Resultat: tab af værdigenstande, arvestykker, data og andre personlige ting. Skader, som ingen kan erstatte. Lad det ikke komme så vidt. Beskyt dig nu mere effektivt og bedre end nogensinde før. Med Sequest 2Way fra Arbus, moderne trådløs alarmteknik i forbindelse med mekanisk sikring, har en indbrudstyv ikke en chance længere. Med trådløs vinduessikring og Sequest 2Way får indbrudstyven sig en grim overraskelse. Den følsomme sensor giver advarsel om indbrudsforsøg til centralen trådløst og slår alarm. Den trådløse vinduessikring står imod trykpres på op til 1 ton. Selv de professionelle bliver afskrækket af de fastlåsende stålriler, der samtidig giver alarm og driver dem på flugt. Sequest 2Way alarmerer, før tyven kan trænge ind. Sådan bliver din familie og ejendom sikret trygt. Ydermere er installationen let og enkel. Føler og central bliver hurtigt monteret uden kabel. Sequest 2Way benytter sig af den mest moderne trådløse teknik helt enkelt. Den specielle sikkerhedsfrekvens sikrer en overførsel uden forstyrrelser til enhver tid. Sequest 2Way tilbyder et system, der altid kan udvides til sikring imod indbrud, brand, vandskader og til nødstilfælde. Sequest 2Way fra Arbus. For den gode følelse af sikkerhed.